Ikke i min kraft, men i din, ikke til min ære, men til din. Amen. Hej, Ungcamp. Hej. Bare et hej, det er fint. Hej, Ungcamp. Du stinker. Du stinker. Så sidder I derude, og nogle af jer begynder at tænke, åh nej, begynder han nu at provokere igen, og ja, hvad mener han lige? Du stinker. Nogle af jer tænker, hold da op, jeg skulle nok ikke have givet Tony et kram. Nej, det skulle du måske så ikke. Og nogle tænker, hvad snakker du om, Tony? Jeg har været i bad, jeg har taget det fedeste tøj på, og jeg skulle jo se bling, bling og blæ, blæ, og alt det der. Der er jo lovsangsaften, vi skulle jo være sharp, ikke? Og den dyre deodorant og det hele. Så hvad snakker du om? Nogle af jer tænker, ja, du har ret. Jeg skulle nok ikke have taget den her t-shirt på for tredje dag i streg. Jeg skulle måske ikke have røget lige så meget. Prøv lige. Du stinker. Du lugter. Tak for det. Nu får jeg lyst til at give endnu mere. Du stinker. Du lugter. Du dufter også lidt. Meget faktisk. Hvorfor? Fordi du er fyldt af noget. Det kan også godt være, at du stinker, fordi at det er tredje dag, du har haft den t-shirt på. Og måske burde du have skiftet. Men det er nu, trods alt, den dyreste t-shirt, du har. Og den, du ser mega nice ud i, så må man jo lugte. Du stinker, fordi du er blevet fyldt af noget. Fordi du er blevet berørt af noget. Og det kan lugtes på dig. Det kan lugtes på dig. Det ved jeg ikke, om du vidste. Jeg har lige den forgangne uge, jeg har holdt taler et par andre steder, og det ene sted, der har jeg fået lov at overnatte i en lejrbygning. Og det er jo fint nok, og man synes umiddelbart ikke, at det lugter rigtigt. At det lugtede sådan, det var okay. Det er jo fint, men I kender godt den der klamme lugt af lejr, ikke også? Sådan en lejrbygning. Men jeg synes faktisk ikke, det lugtede sådan. Så kommer jeg hjem, eller til et andet sted, og så har jeg jo så min pude med. Og så kender jeg godt det der, man ligger sig ned rigtig træt, ligger puden, og så ligger man så hovedet dernede. Jeg begynder sådan at trække vejret ind, så okay, den var godt nok stram, den her lugt. Den har vist været i kontakt med et eller andet. Den gør lige sådan her, ikke også? Den kender det godt. Når der er noget, der har været et sted, så er det begyndt at blive og lugte helt vildt af det. Og så er det naturligt, det er jo selvfølgelig at tage det der pudebetræk af, hvis man så havde et nyt med, det har man så ikke fået med, og så skifte det. Eller den der sweater. Vi har siddet der, vi har hygget os rundt om lejrebålet. Jeg har også røget lidt for mange smøger. Det gør man jo i EMU. Ved I godt, at det kan man blive beskyldt for som landsleder? Kan du ikke gøre noget ved det der rygning? Bare lige som parentes bemærket. Fordi EMU er kendt for, at det er stedet, hvor man ryger. Det er da ikke fedt at være kendt for. Parentes afslut. Jeg skal være kendt for at... Vi tror på Jesus. Du kender det godt.
De ting, du har omkring dig, de kommer til at lugte af et eller andet. Og det opdager du først, når du kommer et nyt sted. Det er først, når du kommer hjem eller kommer væk fra bålet, du kan lugte, okay, den lugter seriøst, den her. Vi opdager det ikke altid selv, når vi er der, hvor vi er. Du stinker. Tag jeres bibel frem, hvis I har sådan en med. Eller find det på nettet. 2. Korinterbrev, kapitel 2. Anden Korinterbrev, kapitel 2, fra vers 14 af, side 1053, i hvert fald i min bibel. Men Gud skal tak, som altid fører os med i Kristi triumftog, og overalt lader os udsprede kundskab om ham som en duft, for vi er Kristi vellugt for Gud blandt dem, der frelses, og blandt dem, der fortabes. For dem, der fortabes, en duft af død til død. For dem, der frelses, en duft af liv til liv. Og hvem duer til det? Du er Kristi vellugt. Og da jeg sad og forberedte mig, så slog jeg også lige op i en engelsk bibel. Nu kommer den også lige på engelsk på skærmen her. But thanks God, he has made us his captives and continues to lead us along in Christ's triumphal procession. Now he uses us to spread the knowledge of Christ everywhere. Like a sweet perfume. Our lives are a Christ-like fragrance rising up to God. But this fragrance is perceived differently by those who are being saved and by those who are perishing. To those who are perishing, we are a dreadful smell of death and doom. But to those who are being saved, we are a life-giving perfume. To those who are perishing, we are a dreadful smell of death and doom. Du stinker. Samtidig dufter du os. Bibelen er meget sådan meget meget tydelig og meget klar. Når den taler om den her verden, når den taler om livet her i verden og ting her i verden. Så er det død. Så taler den om livet med Kristus og evigheden som livet. Den her verden siger YOLO. You only live once. Det er for det første, at det er løgn. Og det er ikke sandt. Du lever evigt. Vi er skabt til at leve evigt. Det handler om, at du leves evigt sammen med Gud. Eller du lever evigt borte for Gud. Men det handler om, samfundet siger, omverdenen siger, du skal få mest muligt ud af dit liv, for du lever kun. Du skal ikke lade noget begrænse dig, fordi du lever kun den her ene gang. Så du skal da maksimere dit liv. Du skal få mest muligt ud af det. Selvfølgelig skal du have 12, fordi
så har, står alle mulighederne åbne for dig. Selvfølgelig skal du have den fede uddannelse, det lækre tøj, og der er ikke noget, der skal hindre dig, fordi du lever kun. Så lad være med at lade noget begrænse dig, for du lever kun denne ene gang. Så nyd det i fulde drag. Og ja, der er meget godt i den her verden. Gud, han har skabt den. Men den er også faldet. Og på vej det forkerte sted hen. Og den her verden går til i mørke og forrådnelse. Og det er her, du får lov til at være en Kristi vellugt. Det er her, du får lov til at være en del af Kristi triumftog. Og vi forstår ikke lige helt det der billede. Hvad handler det om? Det var sådan, at på Jesu tid, og ældre, måske har nogle af jer set sådan nogle middelalderfilm og alt sådan noget, at når feltherren havde været ude og vundet sådan en kæmpe sejr, de har været ude og smadre nogle, hvad de nu har smadret, og brændt en masse byer af, og plyndret løs, så skulle man jo hjem igen. Og så lavede man sådan et triumftog, og midt i, måske på sådan en trone, en tronstol, der var sejrherren, der var kongen. Ham, som havde ledt slaget. Som havde gjort, at vi havde vundet sejr. Foran, der gik så, enten de slaver, man havde fundet, eller man bar alle det, man havde plyndret. Og bagved, der gik alle soldaterne og hæppede og sagde, hey, heal dig, konge, du er fantastisk. Og det er fantastisk, at vi må få lov til at tro dig, hvordan er, eller, ja, nu sprang jeg lidt så videre i pointen, ikke? Hvordan er det fantastisk at få lov til at tjene dig, og få lov til at slås for dig, få lov til at kæmpe for dig. Du får lov til at være med i Kristi triumftog. Mange har sådan en her. Prøv lige rejse den op. Så er man nok ked af, vendsæt dig højere op, så gør det dog. Så har I fået sådan en her. Ved troen er du en del af Kristi triumftog. Og der får du både lov til at få del i frelsen, være den, som Jesus han har vundet. Være en del af hans bytte. Du får lov til at være hans soldat. Der må få lov til at arbejde med på den her store sejr. Få lov til at lede mennesker til Jesus. At flere mennesker må lære kongen at kende. Og det er kærlighed, han gør det. Både at han frelser dig, men også at du får lov til at tjene ham. Vi skal læse nogle vers fra Matteus evangeliet, kapitel 5. Matteus kapitel 5 fra vers 13 af. I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for menneskerne, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres fader, som er i himlen.
denne verden, mennesker, som ikke tror på Jesus, går i mørke. Og der skal du være lys. Du er et lys. Hvis du tror på Jesus. Denne verden er i forrådnelse. Dør lige så stille. Der skal vi være salt, som modvirker den her forrådnelse. Så når alt handler om mig, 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 i denne verden, så skal vi være med til at sige, der er en anden vej, lad mig elske dig. Vær med til at give krydderi og kulør på den her verden. Du er det. Så vær det. Du er en duft. Du er, og det stod der faktisk, du er en Kristi vellugt. Du er salt. Du er lys. Det er ikke noget, du først skal blive. Hvis du tror på Jesus, så er du det. Så vær det. Jeg har lyst til at sige til nogle af jer, der er nogle af jer, der skal høre det her i aften. Drop skuespillet. Så lad det være. Der er nogle af jer, der tror, I kan skjule, at I er kristne. Som tænker, hvis bare jeg sidder helt stille, hvis bare jeg prøver at leve lidt med, holder armene godt ind til siden, så kan de ikke lugte det. Drop skuespillet. Du stinker. Du lugter. Du dufter. Du er lys. Du er salt. Du tror på Jesus. Og dine kammerater, de ved det godt. Så vær det. Vær den, du er i Kristus. Drop det nu. Vi skal læse nogle vers mere fra 1. Peters brev, kapitel 2. Hvor Peter, han siger noget af det samme, og så siger han lidt mere om, hvordan er det, vi så også skal leve det her liv? 1. Peters brev, kapitel 2. Fra vers 9 af. Men I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt. Han, som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I, som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I, som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. Paulus, han skriver det sted. Du, som er blevet flyttet, at du er blevet flyttet ud af mørket og sat over i min elskede søns rige. Det har Gud gjort. Og du er nu en del af det folk, af Guds folk. Troens folk, det er din virkelighed. Så drop skuespillet og vær det. Vi kan godt komme til at tænke, hvor lidt Jesus kan jeg nøjes med. Hvor lidt synlig kan jeg leve som kristen. Vær så tæt på Jesus. Drop skuespillet. Og vær den, du er i Kristus. Peter, han strammer den endnu mere. Så siger han, I kære, jeg formaner jer til som udlændinge og fremmede, at holde jer fra kødets lyst, som fører krig mod sjælen.
Du er en fremmed. Du er en udlænding. Du er ikke til. Så gør op med dig selv. Vil du være en del af troens folk? Vil du være det, du er? Eller ej? Du er ikke sted, du er ikke hjemme her. Du er hjemme i himlen. Som Guds folk. Så siger han, vi skal holde os fra kødets lyst. Det første, han sagde, det var, at vi skulle forkynde hans guddomsmagt. Vi skal pege på Jesus. Fortæl om det, han har gjort. Vi skal bruge ord. Så skal du holde dig fra kødets lyst. For det vil noget andet. Og det vil lede dig væk. Det handler nemlig om, hvad kan jeg få ud af det? Maksimal nydelse til mig, mig, mig. Jeg kan da godt lige gå i seng med hende. Ja, jamen, det har jeg faktisk også lyst til. Hvorfor skulle du gøre det? Hold dig fra det. Mindre du er gift med hende. Det handler ikke om, hvor langt væk jeg kan komme fra Jesus, men hvor tæt på du kan være. Lev jeres liv blandt hedningene sådan, at de netop ved det, de bagtaler jer for, som forbrydere, kan få syn for jeres gode gerninger og prise Gud for dem på hjemsøgelsens dag. Du skal gøre godt. Og når vennerne så griner og siger, okay, har I set hende? Hun drikker ikke. Begynder at bagtale dig. Fordi du netop ikke drikker dig i hegnet. Eller hvad det nu kan være. Eller har I set ham der? Han venter med sex til ægteskabet. Eller ham der, han stjæler ikke. Lyver ikke. Eller hvad det nu er, de bagtaler dig for. Så vær ligeglad. For på den måde, det siger Peter. På den måde skal der på hjemsøgelsens dag være nogen, der priser Gud. På den måde, også som fysisk konkret, er du et vidne. For Herrens skyld skal I underordne jer under enhver menneskelig ordning, hvad enten det er kongen som magthaver eller statholderen, som sendes af ham for at straffe forbrydere og rose dem, der gør det gode. For det er Guds vilje, at I ved at gøre det gode, skal stoppe munden på tåbelige, uforstandige mennesker. I er jo frie. Ikke til at bruge friheden som dække for ondskab, men som Guds trælle. Ær alle, elsk brødrene, frygt Gud og ær kongen. Hvordan lever man som kristen? Hvordan er man i mission? Hvordan er man en vellugt? Det er så konkret, som der står jo bare. Overhold landets lov. Gør, hvad din chef siger. Lav dine lektier. Det stod der så overhovedet ikke, Tony. Jo, det står der. Gør godt. Det er det, du er kaldet til. For sådan er du en del af Kristi triumftog. Og det er du. Både som byttet. His captives. Dem han har vundet. Du får også lov til at være hans soldat. Og i teksten om fra 2. Korintherbrev, der stod der til sidst. Og hvem duer til det? Og det var egentlig derfor, jeg lige begyndte at læse den engelske, fordi, okay, det forstod jeg ikke lige, hvad mener Paulus lige med det. Og hvem duer til det? Hvem duer til at være Kristi vellugt? Hvem duer til at være en del af Kristi triumftog? Det er der egentlig ikke nogen af os, der gør. Men Kristus har gjort det under. Paulus skriver et andet sted, det er Gud, der gør os duelige. Både til at få del i frelsen, men også at tjene ham. At du overhovedet er i stand til at kunne gøre gode gerninger. At du overhovedet er i stand til at blive frelst.
det er Guds gerning i dit liv. Han har udvalgt dig. Han har vundet dig. Og sat dig ind i hans triumftog. Så vær det. Vi elsker, fordi han elskede os først. Står det først Johannes. Fordi han har taget dig. Fordi han har vist, hvad kærlighed er. Skal vi nu gå ud og gøre lige sådan. Og aftens tema var sådan overordnet, var så basic discipleship. Hvad handler det om? Det handler om at være tæt på Jesus. Så gør han det i dig. Vær tæt på Jesus. En god ven, Lars Christensen, han har engang sagt i en tale, og nu laver jeg lige et rip-off på den, hvor han kaldte Jesus for livets bål. Og det sagde han en masse klogt om. Men så er vi tilbage ved indledningen. Hvad er det, du skal være optaget af? Du skal være optaget af at være tæt på det der bål. For der er der lys, og der er der varme. Der er der kærlighed. Du skal være tæt på Jesus. Og jo tættere du er på Jesus, jo mere kommer du til at lugte. Og mennesker omkring dig, de opdager det, og de kan lugte det på dig. De kan se det på dig, for der sker noget med dig. Dem, der ikke tror, de begynder at tage afstand. Okay, du er nok lige lovlig radikal nok. Okay, tror du på Bibelen og det hele? Følger du den? Det er det, der sker. Så er I advaret. Mennesker vil tage afstand, for du dufter, du stinker. Dreadful smell of death and doom. Men for dem, som tror, er du en livlig duft. Der er du en Randi. Der er du en Janni, som kan være med til. Ej, hvor er det fantastisk. Hvor er det bare fantastisk at møde andre, der tror. Nogle gange så opdager jeg det, når for eksempel hvis vi er på ferie, så kan jeg godt tænke sådan lige gå og tænke, okay, jeg tror ham der, han er kristen. Eller hende der, hun er kristen. Hvorfor? Jeg har måske ikke noget sådan lige at kunne sætte det på, men man kan åbenbart lugte det. Der er noget ved den der person. Jeg kan bare mærke det. Som regel så er det rigtigt. Du skal være så tæt som muligt på Jesus. Du skal være optaget af at bruge tid sammen med Jesus. Være hos ham. Tag på bibelcamping. Tag på ungcamp. Tag til IMU. Tag i kirke. Også selvom det er søndag morgen. Og så videre, så videre. Be til ham i bussen. Lyt til podcast. Hvordan ser discipleskab ud? Det handler om at være tæt på Jesus. Få fyldt noget Jesus i din hverdag. Så begynder Jesus at virke igennem dig. Det er det, det handler om. At være tæt på Jesus. Kære ven, vær den vellugt. Drop skuespillet. Lev dit liv tæt på Jesus. Ja, det giver modstand. Ja. Men på den måde er du også med til at frelse og være til liv og til frelse for andre. I dufter. I dufter. Fordi jeg er troende, og fordi I har været tæt på Jesus en hel uge, så dufter jeg liv. Det er fantastisk. I er en Kristi vellugt. Så vær det.
Lev dit liv tæt på Jesus. Vi vil bede sammen. Herre Jesus, vi takker og priser dig, fordi vi får lov til at være en del af dit triumftog. Tak fordi du har købt os. Du har frelst os. Du har gjort os til en af dine børn. Så vi er både dem, der er vundet af dig. Og tak, at vi også må få lov til at være dine soldater. Og hæppe på dig, tilbede dig. Takke dig for alt, hvad du har gjort for os. Men at vi også får lov til at kæmpe for dig. Gå ind i en tjeneste. Tjene med vores nådegaver. Og bare være dem, vi er i dig. Du hjælper os til at leve tæt med dig. Så vi spreder en duft af liv til andre. Jesus, vil du hjælpe os til at være den vellugt? Og beder dig særligt for dem, som lige nu er i tvivl, eller som ikke kan bestemme sig for, som spiller skuespil, som ikke lever som dine børn. Men dog er det. Dem får lov til at få lyst til at træde frem og være dem, de er i dig. Dine elskede børn. Din vellugt. Dit lys. Din salt. Hvem duer til det? Tak, at du gør det, Jesus.